Salam alaikum. I dag skal vi filtrere hovlin. Jeg har snydt lidt. Jeg har allerede taget 2 glas. Så det går lidt stærkere, ikke? Jeg siger også noget på berbisk en gang imellem. Så الشعاع محسقنا زيتنا الشعاع زرحيان بسم الله. Der er rosmarin i, frisk, økologisk rosmarin, nelliker, stjerneanis, kasterolie, ægte olivenolie fra en nabos plantage i Marokko. Har jeg nævnt det hele? Så hvad hedder det nu? Black seed oil, nigella frøolie, ikke? Fra Palæstina. Men så fik jeg lige pludselig en tanke. Jeg havde kanelstænger, en stor pose med sådan nogle ordentligt store i for mig selv. Kanelstænger. Og så havde jeg nelliker. Og jeg havde kasterolie og frankincense-olie og alt det der fra sidst. Så tænkte jeg prøver at lave det, og så var jeg inde og slå det op. Jeg ved nellika godt. Min mor hun plejede altid at komme det i hænder, inden vi fik det i håret, altså knust, ikke? Men kanel, det vidste jeg ikke, om det var godt for hår og hovedbund og sådan noget. Det er sindssygt godt. Så jeg var heldig. Så den er her. Og så er det helt klart, efter det her, selvfølgelig skal lige fyldes på flasker og bøtter og små flasker. 3 ting. Så er det klart. Og jeg var ret en smuk farve. Det er hårolien, så er det helt klart. Nu skal det bare tappes op i flasker og creme i bøtter og frankincense-olien i små pipetteflasker. Så er det helt klart, du. Så skål jer, ellers så er det snart væk.